I dag vil jeg fortælle, hvordan vi tester ikomin med Metrals MI3155. Indstillingerne er de samme på MI3152, så det vil være samme fremgangsmåde. Vi starter i hovedmenuen, vælger single test, og under single test, der tager vi set line. Og under set line, der tager vi set line igen, altså set LN, den i midten her. Vi skal lige fortælle den, hvilken sikring vi tester på, så vi går ind i parameter over spørgsmålstegnet i højre side. Sikringstypen, der har jeg i mit tilfælde valgt Characteristic C, som der er en automatsikring med Characteristic C og 10 ampere med en udkoblingstid på 0,4 sekunder, da det er en stikkontakt, vi tester på. I sikringstype kan man også vælge GG, som der er smeltesikringen. Testen, den er sat til at være fase 0, altså LN, da det er en ikomin, vi gerne vil finde. Vi går tilbage til testsiden. Nu tager vi vores prøvepinde og putter dem i stikkontakten. Her kan man også vælge at bruge det medfølgende chokostik, hvis det er et chokostik, der sidder i, eller bruge det trebenede EDB-stik. Vi er nu klar til at teste, og jeg trykker på den sølvfarvede testknap. Og vi får et flueben, så vi ved nu, at ikomin er overholdt i forhold til en 10 amperes automatsikring Characteristic C.